Jeg vidste ikke, hvad det var af implantat. Jeg var ikke klar over, at der skulle gå så lang tid. Der var noget med, at der gik 4 måneder fra først, og så skulle man ligesom se, at det så ud, som det skulle gøre. Men jeg havde kun en god oplevelse med det. Altså, Ali fortalte jo om, at der var selvfølgelig 2 priser. Altså, det er den dyreste, det var implantatet. Det er det dyreste. Men omvendt, så vil det så kunne holde bedre end det andet. Så det er helt klart Alis anbefaling, at jeg fik et implantat. Og det fungerer fint, ja. Der har ikke været nogen problemer overhovedet. Selve behandlingen, synes jeg, er gået rigtig godt. Altså, og jeg har følt, at der blev kontrolleret løbende, at det var, som det skulle være. Min oplevelse herinde ved Rådhussmil er rigtig godt, og det siger sig selv, efter jeg har været kunde eller klient her i 30 eller 40 år. Så jeg har været godt tilfreds. Jeg har kun kendt Ali her et års tid eller sådan noget, men jeg synes, det fungerer godt.